Når du modtager dagpenge fra en A-kasse, så er der en række forhold, som du skal være opmærksom på. Jeg vil gerne fortælle dig om disse forhold, så du ikke risikerer at komme i klemme i dagpengereglerne. Husk altid, at du vil kontakte os, hvis du får spørgsmål, eller hvis der er nogle forhold, som du bliver i tvivl om. Det er sådan, at for at få udbetalt dagpenge, så skal man altid være til rådighed for arbejdsmarkedet. Det betyder blandt andet, at du med varsel på en dag skal gå over til arbejde, som enten vi, jobcenter eller din anden aktør formidler til dig. Du skal også kunne komme til møder, som enten vi, jobcentret eller anden aktør indkalder dig til. Den måde, som du bliver indkaldt til møder på, det er enten per e-mail eller per almindelig post. Derfor er det vigtigt, at du hver dag kan gøre dig bekendt med både din post og dine e-mails. Hvis du vil holde ferie, eller hvis du bliver syg, så skal du give jobcenter besked om det. Så giver jobcenter beskeden videre til IAK. Det er sådan, at hvis du går hen og bliver syg, så skal du give jobcenter besked samme dag, som du bliver syg, og så hurtigt som muligt. Hvis du vil holde ferie, så skal du give jobcenter besked om det med et varsel på 14 dage. Det er sådan, at danske dagpenge de er knyttet til det danske arbejdsmarked. Så for at kunne få udbetalt dagpenge, så er det en betingelse, at du opholder bopæl i Danmark. Hvis du kommer i en situation, hvor du ikke længere opfylder rådighedskriterierne, f.eks. fordi du er rejst til udlandet, så skal du give os besked om det. Du skal til samtaler både i jobcentret og i IAK. Alle samtalerne har det formål at understøtte din jobsøgning, så perioden, hvor du får dagpenge, den bliver så kort som muligt. Du skal til samtale på dit lokale jobcenter minimum hver 3. måned. Jobcenter vil typisk indkalde dig til de samtaler, og samtalerne vil normalt foregå som en personlig møde. Du skal også til samtale med os i IAK. Her kan du selv bestille tid til samtalerne, og du kan også i vid udstrækning selv bestemme, hvad samtalerne skal handle om, og hvem du vil tale med. Samtalerne hos os, de behøver ikke at foregå som en personlig møde. De kan også foregå på telefon eller på anden vis. Du bestemmer selv, hvor tit du vil til samtale med os i IAK, men du skal minimum bestille tid til en samtale hver 3. måned. Hvis du ikke gør det, så vil vi selv indkalde dig til en samtale. Udover samtalerne hos os, så har vi en række frivillige aktiviteter, som du kan deltage i, f.eks. workshops og netværksaktiviteter. Du bestiller tid til samtaler og tilmelder dig vores aktiviteter via mit IAK. Du har pligt til at deltage i de samtaler, som du bliver indkaldt til. Det vil sige de samtaler, som enten jobcenter eller anden aktør indkalder dig til, eller de samtaler, som IAK indkalder dig til, fordi du ikke selv har bestilt tid til en samtale. Hvis du udebliver fra en samtale, som du er indkaldt til, så koster det som udgangspunkt nogle dagpenge. Prisen er, at du ikke kan få dagpenge fra den dag, hvor du skulle have været til samtalen, og indtil du igen kontakter det sted, hvor du skulle have været til møde. Hvis du melder afbud til en samtale, så vil du som udgangspunkt ikke få udbetalt dagpenge på selve mødedagen. Der kan være gode grunde til, at du ikke kan deltage i en samtale. Grunde, der kan friholde dig fra at skulle miste dagpengeret. Så er du blevet forhindret i at deltage i en samtale, så er det vigtigt, at du giver besked om det. Når du modtager dagpenge, skal du være aktiv jobsøgende. Du skal søge job på den måde, som hurtigt skal bringe dig tilbage i arbejde. Derfor skal du søge job på den måde, som er almindeligt inden for det fag, hvor du søger arbejde. Din jobsøgning den skal modsvare antallet af job, som du kunne søge på. Derfor skal du holde dig ajour med, hvad der er at opslå stillinger på f.eks. Jobfinder og Jobindex og andre steder, hvor ledige job bliver annonceret. Hvis der ikke er nok job, som du kan søge inden for dit eget fagområde, så skal du udvide din jobsøgning, så den også omfatter andre fagområder. Fordi danske dagpenge er knyttet til det danske arbejdsmarked, så må du ikke kun søge job i udlandet. Din jobsøgning skal også rette sig mod det danske arbejdsmarked. IAK skal sikre os, at du søger nok job. Det gør vi ud fra de oplysninger, som du skriver ind i din joblog. Derfor skal du løbende holde din joblog ajourført, og senest forud for, at du skal til en samtale med os. Du indgår aftaler med jobcentret, og du indgår aftaler med IAK. Aftalerne, som du indgår med jobcentret, de bliver skrevet ind i en jobplan. Aftalerne, du indgår med IAK, de bliver skrevet ind i en handlingsplan. Du skal overholde de aftaler, som du indgår, for at kunne bevare retten til dagpenge.